Jeg vil gerne dele en inspiration med jer fra bogen Ansigt til ansigt. Det er en inspiration ud fra Jesu ord. I min fars hus er der mange boliger. Venner, i min fars hus er der mange boliger. Guds hjerte er stort. Guds hjerte rummer hele universet, alle galakser og solsystemer. Hele jordens fremmel af liv. Mennesker, uanset køn, race og alder. Ja, hvert eneste atom af den jordiske skabning rummes i min fars hjerte. Det var der alt sammen, endnu før en verden blev skabt. Det var der som et uudfoldet billede. Som Guds skaberord gav jeg navn til store og små detaljer i billedet. Og som jeg nævnte navnet, blev detaljen levende og fik eksistens. Alt i hele verden har sin oprindelse i Guds hjerte. Intet er så anderledes end alt andet, at det ikke er skabt af Gud og har sin oprindelse i dybet af Guds væren. Gud skabte rum for hele universet, hver skabning, hvert menneske, i dybet af, hvem Gud er. Mange af jer har glemt, at jeres hjem er Guds hjerte, og at I er Guds børn. Hos nogle af jer er der en længsel hjem, uden at I kender vejen hjem, eller ved, hvad eller hvor hjemmet er. Andre af jer har længslen, men ved ikke, hvad I længes efter, og længslen kan rette sig mod mål eller genstande, som synes at opfylde længslen, men dog er en illusion. Guds hjerte har sin genpart i jeres hjerter. Når hjertet er tomt, føler I jer urolige, og ved siden af jer selv, så kan hjertet fyldes af alt det, I begærer eller frygter, og hjertet forledes til at tro, at dette er jeres Gud. Guds hjerte er fyldt af jer, fordi Gud elsker sin skabning. Jeres hjerte finder hvile, når Gud fylder jeres hjerte. Det er derfor, jeg beder jer om at lukke mig ind i jeres hjerter. For Guds billede i jer bærer menneskesønnens ansigt. Så snart Guds billede står klart i jer, ved I, hvem I er, Guds børn. Og kender jeres hjem, at det er hos Gud. Nu kan I se på verden på en ny måde, uden at gøre jer afguder af den. I genkender mit billede i jeres medmennesker, og ved, at jeres fælles hjem er hos Gud. Ja, måske genkender I min kærlighed i hver eneste skabning, hvor stor, lille eller anderledes den er. I min fars hus er der mange boliger, men huset er et. Et hjerte, som rummer jer alle.